Hvad skal du, Mikkel? Rulle nu, Mikkel. Vi har nok fest hernede. Mikkel, så... Mikkel, Er du fuld, Benjamin? Nej. Sikker? Sikker på den sol igen. Er du fuld? Det var fedt, ja. Er du fuld, Mikkel? Ja! Okay. Meget eller lidt? Ja, så er her og her. Ja, ja. Du ser sgu lidt æble ude, Mikkel, du er. Det er bare lige, at jeg er bagud, jeg kan tage en flaske vodka, og en kuglesjæk, en flaske, 2 flasker. Okay. En flaske vodka, og en flaske kuglesjæk. Okay. Så lader vi kende, for vi skal mor den der på Ellers er bandet. YouTube.